Se mig lys der her. Velkommen til Skjern Pinsekirke og til dagens prædiken. Og jeg har taget en del ting med i dag. Eller jeg har faktisk taget tre eksempler med, som jeg har tænkt mig at vise frem her. Små klippe klister ting. Men lad os starte et helt andet sted. Jeg ved ikke, hvordan I har haft det de sidste par dage, men lige her i går, der sad jeg og tegnede sammen med min kone og datter, og det var mega godt. Jeg skulle have sat og lavet en prædiken, men jeg sad og tegnede hele dagen sammen med min kone og datter, så det var helt fantastisk. Jeg har også lavet en prædiken, så bare roligt. Her fra på weekend der siden, der havde vi fundet sådan en serie inde på Netflix. Den legede sådan lidt med noget gudnøje. Den hedder The Good Place. Og den så vi lige alle afsnit af hen over weekenden. Tre sæsoner. Så vi så måske tv 8 timer søndag, tror jeg, da vi kom hjem fra kirke. Det var helt vildt godt. Vi lavede ingenting. Det var helt fantastisk. For et par dage siden, der ryddede jeg op ved min computer. Det gør jeg ellers ikke. Min side, det er sådan en, hvor tingene de bare ligger i bunker. Og Dannys side, min kones side, det er sådan en side, der er helt ryddet og ser ordentligt ud, og hun har bare styr på det. Men jeg ryddede op på min side, og det blev også mega godt. Jeg ved, om du kender de der små ting, hvor du er rigtig god ved dig selv. Du tager dig tid til at forkæle dig selv, eller gøre noget, du gerne vil. Og det skal vi gøre noget mere, tror jeg. Fordi at, tænk nogle gange, så skal du huske på, prøv at høre, Gud han elsker dig. Og han har sendt Jesus for at dø på korset for dig, holden, at du kan blive sat fri. Og han elsker dig så højt, at han har gjort det. Og hvis han elsker dig så meget, så må du jo faktisk være god nok til, at du kan være god ved dig selv også. At du kan tillade dig at være lidt mere glad og lidt mere happy. Og det er faktisk det, vi skal tale om i dag. Vi skal tale om Guds fred og glæde. Det er nok noget, vi alle sammen vi kan bruge lidt mere i. Og ude på min arbejde her den anden dag, jeg pakker kolli ud på min arbejde, eller pakker varer ud på min arbejde, og så er der den uge, hvor vi skal køre nogle bestemte ordre, som på skift, som er meget, meget dårlige. Eller knap så sjove, jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal formulere det. Og det skulle vi køre sammen i den her uge her, vi kommer i. Og så, mens vi kører rundt der, så kan jeg godt se, der en, han går virkelig på os, det er jo så ikke mig den gang, men det var en anden en, og han prøvede så virkelig meget, og var ked af det, og synes det hele var sådan lidt træls. Så jeg sagde noget frisk til ham, og lavede lidt sjov, og peppede ham lidt op, og så var han jo sådan set glad, og vi pjattede lidt, og så kørte vi videre der i gangene der. Og så bagefter tænkte jeg, det havde jeg egentlig talt også selv brug for. Og så tænkte jeg, jeg burde jo egentlig selv bede om at få lidt mere energi, og få lidt mere glæde, og få lidt mere nærvær med Jesus. Og selv bede om at blive lidt mere glad. Altså, det er jo ikke nok, at man bare gør det for andre. Man skal også selv prøve at søge noget af den glæde og hvile, der er ved Gud. Fred og glæde. Så det gjorde jeg så. Jeg bad til Gud om, at han måtte velsigne mig, og jeg kunne lægge nogle af de her ting og frustrationer over til ham. Og det virkede rigtig godt. Det er bare underligt, så man kan stå i en tone. Man vil gerne hjælpe andre, men man skal jo huske at hjælpe sig selv også. Det er en af de ting, vi skal kigge på i dag. Jeg tager lige den første ting her frem. Jeg tager sådan forskellige ting med her. Den første ting, den ser sådan her ud. Det er en verden. Og i den her verden her, jeg skal lige se, om jeg kan finde resten hernede. I den her verden her, der er der også et menneske. Og det kunne jo godt være mig. Lige hvad er det, der rumsterer sådan i baggrunden? Det ved du ikke helt. En mikrofon, der er tændt eller et eller andet. Det er Helligånden, der blæser. I hvert fald så, i den her verden, vi lever i, der har Gud skabt dig. Og vi prøver på at få den her verden her til at give mening. Og det kan godt være lidt svært nogle gange. Jeg synes, den er lidt underlig, og at tingene ikke rigtig bliver, som de gerne vil have det. Og nogle gange kan tingene måske godt irritere sig lidt. Men vi er faktisk ikke alene i verden. Det er faktisk rigtig godt. Vi er ikke alene i verden. Gud har sendt sin eneste søn, Jesus, for at vi skal kunne finde frelse ved ham. Jeg gør lige sådan her. Da-da!
Jesus, han er døren. Han er vejen, sandheden og livet. Han er den vej, vi skal igennem for at komme, for at vi kan kunne komme ind i verden og leve her. Og når vi så møder... Nå. Når vi så møder Jesus, så... Hvad er det? Sådan der, den sad måske ikke ordentligt. Okay, jamen så fortsætter vi. Nå, men som sagt, så er du skabt af Gud, og du kommer til Jesus. Og når vi ser, kommer til Jesus, og vi ser, begynder at kigge lidt på de her omstændigheder, vi er i, og den verden, vi er i det lys, der kommer fra Gud af, fra Jesus af, så er det som om, at... jeg fjerner lige den her. Og den er også bare for sjov. Så er det som om, at den verden, vi kommer ud i, når vi følger Jesus, det er jo en verden, vi passer mere ind i. Så vi kommer til Jesus, og igennem Jesus, der passer vi mere ind i verden. Vi er jo ikke i den her verden, men vi kommer til at leve i den alligevel. Vi er jo sat fri. Men når vi lever i den her verden her sammen med Jesus, så begynder vi også at se en verden, der er skabt af Gud. Sammen med Gud. Han har sådan set skabt hele verden og alle andre mennesker også. Også dem, der er lidt irriterende. Vi lærer at elske det, som Jesus han har elsker. Han elsker mennesker. Og vi lærer også at elske det, som Gud han har skabt her, det i verden. Vi lærer at se det gode i verden og det gode i andre mennesker. Det er sådan set det, lærer vi prøver at vise med den her. Jeg har nogle flere ting med os. Der er nogle ting her i livet, der kan røve din velsignelse og din fred. Og det er sådan set også det, vi lige skal snakke om i dag. Og jeg tager lige et par ting her. Jeg skal lige finde et par ting her. Bare for at have dem her. En af de ting, der kan fjerne din velsignelse og din gudsfred her i livet, og det kan være både åndelige og fysiske ting og ting her i dit liv, men de kommer sandsynligvis til udtryk på samme måde. En af de ting, der kan fjerne din velsignelse og din glæde, eller din gudsfred og glæde, det er vrede. Man kan blive så vred nogle gange. Jeg kan godt være, at jeg er den eneste. Jeg tror, min datter, hun måske er der nogle gange. Jeg ved ikke med andre. Men jeg kan blive så vred og så sur, jeg næsten koger indeni. Mange gange så har det slet ikke noget med mig at gøre. Det er simpelthen situationen, eller nogle mennesker, jeg ser, der bliver behandlet uretfærdigt omkring mig, så bliver jeg sur på deres vegne. Det er ikke sikkert, at de selv bliver sur, men jeg kan godt blive sur på deres vegne. At der er så stor en uretfærdighed, der er blevet begået, ser man, at... Og jeg føler, at jeg er den eneste, der kan gøre noget ved det. Jeg er simpelthen nødt til at reagere på det her. Så jeg bliver simpelthen så sur og så vred. I den situation, der kan vi huske, at hele vores retfærdighed, den ligger jo ved Gud. Og der kan man læse Jesajas 51, hvis man vil kigge mere på det. Men en anden ting, der ligesom kan stjæle vores Guds fred og glæde, det er frustration. Frustration over omstændigheder og mennesker. De der ting, der bliver ved med at nage en indeni, for eksempel, hvis jeg går med noget, så er det ligesom om, det fylder mere og mere inde i hjertet og inde i kroppen. Fylder mere og mere. Ligesom sådan en gasflaske, der er under tryk. Og når jeg så endelig reagerer på det, så eksploderer jeg bare ud over det hele. Med galde og surhed og alt muligt. Og det kan jeg jo ikke gøre nogen gavn nogen steder. Det er ikke kønt. Gud han taler igennem Jeremia, som at han har lagt planer om fremtid og håb. En god tid. Noget godt for os. Så det er jo heller ikke der, vi skal være, hvis Gud han ikke mener, at det er der, vi skal være. Den tredje ting, der kan stjæle din fred og din glæde, det er skuffelse. Den her skuffelse, der siger, at ingenting den bliver, som jeg gerne vil have det, eller håber eller drømmer om. Jeg er også skuffet over de mennesker, jeg er sammen med, eller de omstændigheder, jeg har havnet af. Og så måske den, der er aller værst, og som jeg tror, at Gud og Jesus og Helligånden også er lidt ked af,
at se og høre, det er, når du er skuffet over dig selv. Gud, han kendte dig allerede før du blev født, og du er en del af hans store frelseplan. Lige netop dig. Det kan man læse om i Efeserbrevet 1:14 og frem. Os mennesker, vi er jo sådan lidt forskellige. Og jeg har taget et par venner med her, som vi skal se på. MK, venner, mænd. Og jeg har en ven med, der ser sådan her ud. Og jeg kan lige vise den her, hvis han er nogenlunde normalt formet. Og det er faktisk en pulsvældbrik, men det kan I jo nok godt se. Men jeg ved ikke, om du kender ham eller hende. Han er ganske normal. Han er flink, udadvendt. Han har et 8-16 job, og han har nogle rigtig sunde interesser. Jeg ved ikke, om du kender ham eller hende. Jeg har også en anden ven med. Han er også en puslespilsbrik. Og sådan en har du nok aldrig set før. Jeg ved ikke, om du kender ham eller hende. Han er lidt speciel. Ikke alt for flink. Måske har han en underlig job. Og han har en del usunde interesser. Det sjove ved de to brækker her, det er, eller de to mennesker her, de her to tænkte personer, det er, at Gud han vil dem begge to. Jesus han er vejen for dem begge to, og han glæder sig over hver eneste af dem, der kommer til ham. Så uanset om du er den her fine brik, eller den her lidt mere skæve brik her, og hvis du er en af dem her også, så velkommen til dig, fordi så må du gerne være sammen med os andre. Og det der sker, det er, jeg har lavet flere af de her fine nogen her. Det er, at når vi kommer til Jesus, så er der alligevel en plads til os inde i det her fine. Undskyld, sådan der. Elsket af Jesus, sagde vi begge to. Alle os mennesker, vi er elsket af Jesus. Så du skal ikke være skuffet over dig selv. Jesus han siger, at du er tilgivet al skyld. Du står skyldfri og retfærdiggjort, min ven. Amen. Og så kan vi så snakke, hvordan holder vi så fast i den her Guds fred og velsignelse? Eller Guds fred og glæde? Jeg har jo for eksempel været vred over min dele af mit arbejde. Og der kan jeg blive rigtig vred, når tingene ikke kører, som jeg gerne vil, eller som jeg synes, det skal køre for andre. Og jeg har også været frustreret og skuffet over, at jeg ikke kan få udgivet et brætspil mere, og det kommer heller ikke til at ske igen, tænker jeg. Så har jeg kigget lidt i Bibelen og kigget på den. Været lidt i bøn og søgt Jesus. Og det, der sprang frem for mig, det var noget grundlæggende. Og det er det Gud, han har givet mig. Og jeg føler lidt, han lægger hånden på min skulder, og så siger han, se, det er godt, Peter. Og det tænker jeg, det vil han også gøre for dig, når du søger ham. Bibelen taler i Matthæus 6:19 og frem om rigdom, og om, at Gud han sørger for fuglene, og de får både mad og drikke. Gud han sørger også for at klæde blomsterne, at de springer ud hver dag smukke og velklædte, og så visner de dagen efter. Og når han vil sørge for de både fuglene, som er de her små ting i livet, hvor meget mere vil han så sørge for dig, når han har sendt sin søn for at frelse dig. Og ja, når vi så har fundet ud af, prøv at høre, Gud han sørger for de helt almindelige ting til dig. Han sørger for, at du har mad, og han sørger for, at du har et sted at sove hver dag. Han sørger for, at alt det gode, det kommer til dig. Men så står der længere ned, så står der, han vil give dig alt andet i tilgift. Så alt andet, hvad du får ud over det, det er tilgift. Det er ekstra. Men du skal være glad for, at du har mad og et sted at sove. Og det er jeg faktisk ret glad for, at det har. Når du så finder ud af, at Gud han velsigner dig, og at du faktisk har både tag over hovedet og mad, så kan man faktisk godt være en lille smule taknemmelig. Det er godt at kende Jesus. Det er godt at finde ud af, at han vil os det godt. Han vil os noget godt, og han sørger for os. Det er godt at kende Jesus. Det at finde og bevare Guds fred og glæde, er det vigtigste. Og det gør vi ved at finde Jesus igen og igen og igen. Og jeg har en sidste ting mere. Den er sådan lidt mere speciel. Lige her. Der er sådan nogle fine nogen her med. Det er sådan en lille puslespil næsten.
hvis I kigger om foran på dem, så er der nogle forskellige ting ved dem. Og det kan være nogle forskellige ting, du lige går og tænker på eller kæmper med. Men det kan også være nogle forskellige mennesker, du kender. Det kunne også være nogle forskellige venner, du har, eller alt muligt, hvad du nu... Hvilke billede du nu inden vil sætte på de her brikker her? Og det, jeg så spørger dig, det er, hvordan du gerne vil arrangere dem her. Nu kan jeg ikke se forsiden, men jeg kan godt lige kigge lige rundt her. Når vi kigger på vores omstændigheder, så har vi rigtig mange måder at gøre tingene på. Jeg vil jo personligt måske gøre sådan her. Nu kan jeg ikke se, men jeg vil måske sortere dem sådan her. Det giver jo god mening ind i mit hoved. Nu står det efter størrelse. Nej, det gør det faktisk ikke. Jeg skulle starte herovre med den lille. Så har det passet bedre. Hvis jeg lige har gjort sådan her. Men det giver god mening, at vi som mennesker prøver på at få styr på vores liv. Sådan der. Så er der styr på det. Men hvis man kigger lidt nærmere på dem, så er der jo nogle... der er nogle smiley'er, der smiler lidt forskelligt. Men der er faktisk også nogle prikker på, som måske... Den her skulle hedde 1, og den skulle hedde 2, og den skulle hedde 3, og den skulle hedde 4 og 5. Det giver jo også rigtig god mening, tænker jeg. Der er mange måder, hvorpå man kan arrangere sig sådan, og de her omstændigheder. Jeg ville personligt, hvis jeg skulle bestemme, så ville jeg måske gøre sådan her, tænker jeg. Hvad siger du, Tom? Giver det god mening om på din side? Ja, det er jo det. Men hvis vi lige kigger på den anden side, nu vender jeg mig lige om her, så burde det jo passe om, hvad jeg også tænker. Sådan der. Der skulle jeg gerne stå Jesus. Hvis jeg har stavet rigtigt. Har jeg det? Den er god nok. Pointen med den her lille ting, det er, at vi prøver på at ordne de her muligheder, vi har. Vi prøver på at ordne mennesker, vi prøver på at ordne situationer, som vi gerne vil have dem, som vi ser, de skal være. Men det gælder om, det er, det gælder om at finde Jesus i vores indre, inde i os selv. Og når du først har Jesus der, så skal du finde ham igen og igen og igen. Og så kan du også bedre hjælpe andre, når du har gjort det. Fordi det gælder om, det er jo, at vi viser Jesus til andre, så de også har en chance for at finde Jesus. Husk før i tiden, der var det tit noget med, at når jeg var i børnekirken, så skulle børn jo lære et eller andet. Og det er helt fantastisk. Fordi børn, de har deres forældres tro. De får at vide, Jesus han er god. Jesus han er sej, og han velsigner, og der er en Guds fred og glæde. Men hvis de ikke finder den selv, hvor står de så, når de engang flytter hjemmefra? Hvor står de så, når de ikke har dig at støtte sig til? Så vi skal selv finde Jesus. Det var faktisk dagens prædiken. Den er ikke længere. Det jeg bare vil sige, det er, Guds hvile, Guds glæde, Guds fred, den skal vi have noget mere af. Amen.